Goddag, og nu skal vi så lave kosinusrelationer for kosinus. Og der skal vi finde ud af, om den her passer, og det er altså det skolen, hvad den gør. I hvert fald så har vi to trekanter, som vi har skrevet op her. Men i starten, der skal jeg starte med op i den her. Og det gør jeg ved at gange med parentesen, det vil jeg lige. Sådan. BN x minus 2bx er lige med an. Det er så gange med parentesen. Så skal vi også have den sidste på hver. Så ser det så, for at finde ud af, hvad det er, vi skal minus. Så ser det så x plus 2n. Vi skal stille parentes, det er vores den her. Godt, så har vi sådan minus 2n plus bn plus xn minus 2bx er lige med cn minus bn. Sådan, nu skal jeg bare ændre gange i parentesen for afgiften. Så det her det er en plusparentes, så kan vi bare lade den være. Den der være sådan her. Så så vi skal parentesen her. Så der er en inde parentesen her. Det gør betyde så, at det er en fortegn. Så den her det er minus, den her er også minus, og den her det er plus. Så har vi så fjernet, hvad vi så udlignet vores det siger så xn, xn, så står der så minus b plus 2b x. Så skriver vi minus bn plus 2bx minus cn minus an. Så skal vi så have for kort. Jeg får bare b over på den anden side. Men det var plus med flere sider. Og så har vi så kompensationen b x minus bn plus cn minus an. Så vil vi gerne have det her x væk. Og det gør vi så ved at bruge den her, som jeg får vide, kalder. Så vi ser altså 2b gange c gange 2 til a er lige med bn plus cn minus an. Så skal vi gerne have den bare kosinus til at lægge, derfor for gange her kan vi blive der. Så derfor så gør vi sådan her. Ups. Og så kan vi faktisk få det herovre. Så b. Nu er det så bevist, at den her linje faktisk passer, og det er så det, vores opbygning.